Hej Pelle. Jeg kan ikke høre dig, Pelle. Er du muted? Jeg var muted. Jeg skulle bare lige se, om du var vågen. Og ja, Stærkt. det var du. Det er jo godt. Der yder med høj lyd på dig. Er det det? Det er da skønt. Så kan vi da høre, hvad der bliver sagt. Det må vi håbe. Jamen, jeg kan da tage mikrofonen lidt væk, så bliver det ikke så voldsomt. Klinke, klanke. Ja, præcis. Er du i mandags sejrshumør, Pelle Eli Cooper? Nej, jeg er sgu mere sådan et træt i benene humør, må jeg sige. Fra midnat lørdag til søndag kl. 3 gik jeg 5,8 km, og det vil så sige, dem dansede jeg i dit partytelt. Ja, det var vildt, men ja. Og så tror jeg også, vi har talt nok om den fest. Præcis, præcis. Så du var dårlig vågen måske i går, da FC København udraderede AGF i Aarhus? Jeg må indrømme, at jeg lå på sofaen, og mål nummer to, den måtte jeg lige have refreshet på et tidspunkt, fordi det var jeg ikke sådan lidt. Nå, der er nogen, der skriver her, OB fører 1-0 over Vejle, og det er jo selvfølgelig pissirriterende, fordi det kunne være fint, hvis... Hvis Vejle tabte, så, eller Vejle vandt, så Brøndby kunne komme under stregen. Men det må vi vente et par runder med. Det skal nok ske på et tidspunkt. Det kunne være rigtig sjovt. Ja, folk er glade. De siger, Mo is on fire, er der en, der siger. Det er René, der skriver, at han er det. Det kan der ikke være 100 meninger om, jo. Han bygger på konstance. Det er en kæmpe fornøjelse. Ja. Jeg prøver lige at rette på mit kamera her. Sådan der. Bum. Ja, det er en fornøjelse, og jeg ved ikke, når vi nu snakker om Mo, om vi ikke bare skal hoppe direkte til Man of Match, eller om du vil snakke noget betting først, eller et eller andet? Nej, det kan vi tidsnok komme til. Ja. Jeg afventer med sindsro den nye stilling i vores bettingkonkurrence. Ja, der er en, der Nick Skov, han skriver, du ramte Max Plet i går, var Pelle. Det kan man sige ja til, men det kommer vi tilbage til, Max. Det kommer vi tilbage til, det kan jeg love dig for, fordi det kan godt være, at David Møller, han er lidt cocky lige nu, men altså, vi tager lige først her. David Møller, han spiller jo selvfølgelig et totalt pigebet. Der må jeg så også sige, der er... Hvad er der galt med piger? Ej, ikke noget, men der er Unibet jo ude. Det er jo at dele gaver ud. Seriøst, hvis du havde været på deres kontor i går, så ville du se, at de alle sammen sad i julemandskostymer. For 2-22 på en FCK, så er det er gavebrud. Det er helt vildt. Altså. Ja, det er det så, lige folk. Så det er fedt. Henrik Hansen spørger også, om jeg har fejret mine forudsigelser. Det kommer jeg til. Nå, men jeg better jo lidt mere offensivt, at der bliver scoret 3,5 mål til 3,25. Og det sker jo også. Derudover så har jeg også nogle andre forudsigelser, men det gør selvfølgelig, at der er rykket lidt på stillingen. Jeg har sat en masse penge ind på kontoen. Du fik også lidt penge ind på kontoen, så nu er det 47 kroner eller sådan noget, hvis jeg kan regne bare en lille smule, der skiller os ad i det her ræs. Møller, kan du mærke min, jeg skulle til at sige dårlig ånde i nakken, men kan du mærke, at jeg henter dig 47 kroner? Bum. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Altså, jeg tager bare et step mere næste gang. Ja. Det er fint, at du er med nu. Ja, det er jeg så meget glad for, jer. Det er, og så må vi bare sige, altså, super, super fed kamp. Altså, godt spillet. Jeg synes jo faktisk, og det piner mig at sige, jeg synes jo, vi lukker AGF helt ned, og alligevel, så scorer de mod os. Altså, det kan vi ikke for helvede, få lukket af et så tamt hold. De har Patrick Mortensen med igen efter at have været 5 måneder skadet. De har ikke vundet siden. Bøjle gør jo, hvad han kan for, at de ikke skal score. Altså, han laver noget. Ja, præcis. Men altså... Nej, mand. Det er ærgerligt. Det er jo ærgerligt. Det er jo pisse ærgerligt. Det er jo også ærgerligt, at de får lov til at snyde Grabare, eller han får lov til at udplacere Grabare. Det er jo pisse hammer ærgerligt. Men jeg vil sige, Pelle... Jeg har set highlights en del gange efter kampen nu, og allerede da jeg så den første gang i presserummet i Aarhus, og kommentatoren råber, lukker AGF ind i kampen igen, fuldstændig åbent, eller hvad det er, han får råbt, ikke? Mm. Altså, nej, det er jo ikke rigtigt, fordi de havde jo intet som helst. Nej, det er Jonas Schwartz, der prøver at tale kampen op til noget, den ikke kan bære. Ja. Men det kunne jo, altså... Det kunne jo være sådan en, der knækkede det over, men det var det ikke. Jeg synes jo, vi sad fuldstændig på det. Det gjorde vi. Og når vi nu skal tale man of match, så synes jeg jo faktisk, at der var mange, der bød sig til. Altså, det er jo også vildt. Altså,
at det er, der er en, der skriver så Pelle, det var et straffe. Jamen, ved du hvad, Martin, René Andersen, de skal jo slet ikke have lov til at få de afslutninger, der gør, at de kan få et straffe. Nej, de skal jo ikke stå på kanten af feltet, som han gjorde der. Nej, det skal de ikke. Nå, men skal vi springe til noget man of match, Møller? Ja, det synes jeg. Kan vi ikke lige, inden vi afslører, hvem det, der er man of match, kan vi så ikke få dit bud, hvem synes du, der var absolut bedst i går? Jamen, jeg synes jo, at Pep Biel var ekstremt iøjnefaldende og on fire. Og det er klart, at når man sidder og ser kampen, som jeg gør, lige bag baglinjen gennem sådan et glasgård her, så fokuserer man selvfølgelig også på dem, som jubler og scorer osv. Og altså, Mo er jo outstanding, men jeg synes, at Pep Biels præstation nu, og der er selvfølgelig også farvet af de tidligere kampe, men med to scoringer, er virkelig, virkelig fint. Så jeg vil sige Pep eller Mo. Ja, og jeg hælder måske til Pep. Ja, jeg vil sige, at det er jo også de to, men jeg vil fandme også gerne fremhæve VK. Jeg lægger mærke til sidst, altså inde i overtiden, der får de et målspark, hvor han simpelthen spurter tilbage. Han er helt oppe i deres felt, og så laver han simpelthen bare sådan en altså prøv at vi får en 3-1 rolig unge fyr. Nej, kraftammer hjem og forsvare det her. Altså det synes jeg virker. Nu var overtiden jo også 10 minutter, så der kan gå meget galt. Præcis. Men ja. Nu, det er jo bemærkelsesværdigt en kamp, hvor dommeren må udgå, at det intet fylder bagefter. Det siger noget om, at det, der foregik blandt spillerne, det var interessant. Ja. Ikke? Ja. Og der er en, der skriver her, Carsten Jørgensen skriver, ej, nu må I lige, ingen hold kan lukke 100% ned, men dumt med armen. Men Carsten, hvis det nu bare var, at vi kunne lukke 90% ned, eller, men vi kan jo lukke, 4,5% ned, alle kan jo score imod os. Altså selv Plovdiv kan få lov at slå vores mål, ikke? Europa-rekord. Ikke? Altså, præcis, så det, jeg synes faktisk, at vi er helt, helt kåb på her, fuldstændig straight på bolden her. Skal vi afsløre, der er også en, der byder ind med Kevin The Dicks. Ja, han er også outstanding, helt klart. Men det har det med at afspejle sig i de her stemmer, hvis man har lavet en bas eller to, ikke? Der er jo også noget popularitet i det her, lige for tiden, der er Mo jo altså vanvittigt populær, med rette, skal vi huske at sige. Men lad os bare afsløre, at det blev Mo der ramme, men det blev simpelthen med den tætteste margen possible. Nå, altså, han får 5,7, og det gør Pep Biel også. Og så kan man sige, hvorfor er det så den ene eller den anden, der vinder? Det er fordi Mo der ramme, han får 5,7,1, og Pep Biel får 5,6,9 eller sådan noget. Altså det er simpelthen marginaler, så det er jo også der, hvor jeg vil sige, at når vi er så tæt, så er det jo en at stemme. Der er over 200, der har været inde at stemme. Jeg vil altså opfordre alle dem, der kigger med, til at holde øje hver eneste gang, vi har spillet en kamp i Superligaen, så kommer der et link op på Facebook, eller så kan man bare drøne ind på vores webpage, og så kan man finde det her. Men altså, helt vildt tæt. Christiansen var 24-7, og Kotscholava er 4-4 som den næste runner-up af de tre runners-ups, vi er med her. Så det synes jeg faktisk er ret decent karakterer, der ligger og cykler over her. Er 5-7, er det det højeste, vi har haft indtil videre? Ja, ved du hvad, jeg tror faktisk, det er det højeste. Jeg har ikke tjekket det. Der var jo FC Midtjylland-kampen, hvor vi vinder på hjemmebane i sidste sæson. Der var der også nogle ret høje karakterer, men jeg tror faktisk, at det er det højeste. Det må jeg faktisk sige. Og så skal du lige huske, hvad Jan Eliassen lærte os i sidste episode af vores forrygende podcast, så fik jeg også lige nævnt den. Ja. At han hedder Hucholava. Ja, og ved du hvad? Jeg ved også godt, at det hedder... Eller måske hedder han Hucholava. Mallorca, og jeg kan heller ikke sige Kabul rigtigt, og... Bogota er nok heller ikke helt, jeg gider ikke. Han hedder, hos mig hedder Kutcholava, og du må gerne stå og knække tungen, men det bliver ikke anderledes. Jeg tror og heller ikke, at Pep Biel vil være helt tilfreds med den måde, vi udtaler hans navn på. Det er ellers garanteret sikker, også lidt mere, på, lidt mere i Aarhus, eksotisk. Da de skulle præsentere ham i går, havde alle fire navne med. Pep Biel, Mas Unus, hvad hedder han? Hvor Seca jo ikke er nogen af dem. Nej. Jamen, han hedder alt muligt. Jeg tænkte, hvad fanden er det, de har med der? Ja, det er klart. José Carlos, Carlos og så videre, men ikke noget Seca. Ja, præcis. Ja, det var et tidsspring, om man så Mosia. Ja, K.
Kortjolar var der mange, der roser en klippe. Henrik Hansen skriver, tænk nu, hvis vi havde haft held til at få ham i Ståles tid. Det er jo fordi, at Ståle allerede var ude med riven efter ham for 2 år siden. Det er altså en mand, der har været på blokken, kan man vel sige, i lang tid. Man så at sige. Ja. Og så skriver René her, det bliver så kanon med Kortjolava og så Sanka. den spørger stadig, og der er jo en kærlighed til Sanka, selvom han ikke var sådan fuldstændig flyvende. Vil du være, Møller? Inden vi lige skal snakke. Men. Ja. Der bliver altså også kigget andre veje, tror jeg. Ja, selvfølgelig. Men vi skal have noget ungt, noget der kan sælges. Dagens historie om Sanka er jo, at han ikke angiveligt, jeg har simpelthen ikke haft tid til at tjekke validiteten af det, men han angiveligt ikke er vores venners Fenerbahce's liste over dem, som de vil have godkendt til, ligaen. Det er jo sådan, man skal sende en seddel ind til det nationale forbund. Det gør man også i Danmark, og med de spillere, man vil have registreret som spillere til ligaen. Og der skulle han angiveligt ikke være på deres liste. Interessant. Interessant. Hvad hedder det? Der er en, der spørger her, er det Alan Garotkin? Du må sige til, hvis jeg udtaler det forkert. Han siger, hvad siger jeg til Lea? Garotkin. Garotkin, ja. Harokkin. Hvad siger jeg til, at Lea starter ud, og var Vilcek skadet? Ja, jeg tror ikke, de lyver om, at Vilcek er skadet. Så barnlige er de trods alt ikke. Så kunne de også have sagt det samme om Fischer. Men det skulle være en lille dum skade. Det skulle være noget med hånden eller armen. De havde jo skrevet meget kluntet, at han havde haft et lille uheld, og det kan jo lede tankerne hen på mange små. Jeg plejer at sige, når min datter på 4 har tisset ud over sig selv, så har hun haft et lille uheld. Så håber da ikke, at det var det, og det burde da ikke forhindre mig at komme til Aarhus. Men på den anden side, jeg har da siddet ved siden af en lukkende fyr i en bus på vej til en udebanekamp, så det kan jeg da godt forstå, man ikke har lyst til. Men jeg ved ikke, om det er kritisk. Altså, han er da en god reserve at have, men det er også en dyr mand at sidde på bænken, og jeg vil jo sige, at når Stage er foran ham, og der er mange foran ham i køen, så er en 2-årig lejeaftale, måske, det er måske Genoa, der sidder godt af sig, og ikke os. Jeg tror, vi skal vende os til det der. Altså, kampen før sad Seca over. Altså. Der er Allan Berg her, der skriver, at vi skal have en spiller med fart, og jeg kunne ikke være mere enig. Det er advokeret for længe, så, og det udelukker så også Sanka, kan man sige, i den ligning. Men ved du hvad, inden vi lige skal til... han er ikke registreret, at der er nogen, der giver dig ret i med Sanka her. Men hvad hedder det, inden vi lige skal til at snakke nogle påstandmøller, så har jeg lige lidt billeder fra i går, som vi lige skal spille her. Nu skal du bare se, jeg har nemlig knaldet sammen til en lille video. Så ja. Så er du der med mig skønt dig. Ja. Ja, du lavede lige noget walk like an Egyptian. Det kunne folk jo ikke se, men altså det, kan du ikke lige lave det igen, David, fordi det så godt ud. Ej, kæft hvor vi kan, mand. Det er altså, det er de vilde moves. Du er klar til at ramme et floor i weekenden, det må man sige. Det må man bare sige. Igen. Altså, det er jo skønne billeder, Møller. Det er jo en vild kulisse, vi optræder i derovre, og ja, fedt at få smækket nogle flere penge, eller penge, nogle flere point på kontoen. Det synes og fed opbakning fra fansene på tribunen, som fuldstændig dominerede det der stadion. Det var verdensklasse. Ja. Men sådan er det. Nå, hvad hedder det? Er du klar til 5 påstande? Ja da. Ved du hvad, du får faktisk lige en reklame først for Unibet, fordi... dem har vi meget tak for, både os og klubben, så den kommer lige her. Og du kører den der med Copenhagen Sundays bund hen over disclaimeren, så kan jeg sige, 18 rigtigt. Plus og regler og vilkår gælder, og spil ansvarligt,
selvudelukkelse via Rufus og stop spillet. Ja. Og lad være at spille for mere, end du kan tåle at tabe. Lad være med det. Det er jo ikke fordi, man nødvendigvis taber, men det er bare ærgerligt, hvis man taber, at man så, det var nogle penge, man skulle have brugt på husleje, eller, ja, eller bøger, eller et eller andet til skolen, ikke? Det så, der med kun at have en halv husleje, og så sætte den på rød, eller FCK-sejr, ja, eller Grabar holder målet rent, ja, det kan vi ikke, ja, anbefale. Nå, hør mal her, nu kommer nogle påstand, og du kender jo ligesom The Drill, så jeg behøver ikke forklare dig, at til at starte med, må du kun sige ja, nej, og ikke komme med nogle forklaringer, det får du lov til senere. Påstand nummer 1 kommer her. Vi har fået en nem start og mødt dårlige hold. Nej. Påstand nummer 2. FCK-spillere, der får dumme kort, bør straffes hårdt. Nej. Påstand nummer 3. Du er i positivt chok over FCK's away-fans. Ja. Sivasspor skal være en walkover. Ja. Og påstand nummer 5. Jeg skal fremover tituleres oraklet fra Delphi. Nej. Og det bliver sjovt der. Nå, ved du hvad, vi tager dem lige her. Min første påstand, den hed, vi har fået en nem start og mødt dårlige hold. Jeg vil lige uddybe, inden du svarer fuldstændig. Jeg synes jo, at vi har været begavet. Du giver mig altså ret til at ændre mit svar. Ja, præcis, fordi jeg vil gerne lige nuancere lidt. Jeg synes jo, vi har været heldige at møde nogle Superliga-hold, der ikke var, hvor de skulle være. Og så har vi jo trukket nogle Danmarksseriehold og måske et enkelt anden divisionshold i, hvad hedder det, Totokoppen. Og det har faktisk været rigtig rart at få en nem start. Det eneste, man selvfølgelig kan begræde, er, at vi ikke udnyttede nemme start og også fik flere point mod AaB og Silkeborg. Men alligevel, det har sgu været meget rart. Jamen, altså, du kan jo have ret i, at Brøndby og AGF, som jo traditionelt vil være hold som FC København, kan have mere eller mindre svært ved. AGF tabte vi jo ikke til sidste sæson, og Brøndby, der har vi vundet de sidste tre derbyer, men altså traditionelt har det været nogle vanskelige kampe, nogle af dem. De er selvfølgelig ikke der, hvor de skal være lige nu. Det vil så sige, det passer mig rigtig fint, at de er, hvor de er. Men omvendt er Silkeborg jo som en oprykker, et hold, der har gjort det rigtig, rigtig fint i starten her. Og altså på den måde synes jeg ikke, man kan sige, at vi kun har mødt dårlige hold. Europæisk har vi selvfølgelig mødt nogle hold, som er væsentligt ringere end FC København. Ja. Jeg vil bare lige tage stillingen frem, jeg Møller, bare lige for at få det med her, fordi vi har også mødt nummer 5, 6, 7, 10 og 11. Mm. Bare lige for at få det med, og når man kigger på det, da vi mødte OB, ja, der havde de vundet en enkelt kamp og spillet en i uafgjort eller sådan noget, men altså, nu ligger de jo der, hvor de hører til, ikke? Og Randers og ringe, altså. Hvem ligger der som nummer? Er det Nordsjælland, der også ligger? Midtjylland, Nordsjælland, ja, ligger under os, ikke? Sønderjyske, ja, ja, Viborg, Vejle, så der er også nogle nemme hold tilbage, altså. Ja. Ja, ja, men altså Randers for eksempel skal jo ikke kunne skræmme, altså det skal ikke skræmme os. Så altså, det... Åh, herre Møller, du kan komme til at æde dine ord mange gange med sådan en forudsigelse. Nej, men jeg tror, at der er et hold, vi får udfordringer med i år. Okay. De er fra så det er jo, altså, det var simpelthen ikke for at forklejne, at vi er kommet godt fra start. Det er super fedt. Det var bare mere det der med, vi har sgu også været lidt heldige, ikke? Altså, det er sgu meget rart at møde Brøndby, før de har fået forstærket sig, for de har jo solgt hele deres forsvar og så videre. Altså, det der derby, hvis det ligger om en måned, så er det forhåbentlig et helt andet hold, vi kommer til at møde, for ellers så har de i den grad kastet håndklæde i ringen derude på motorvejstoilettet. Men, kan du jo ikke lige smide den der stilling på igen? Ikke at jeg kan se det, men det kan du så gøre for mig, fordi det slog mig lige, hvor mange andre ubesejrede hold er der nu end FC København. Ved du hvad, jeg smider lige på, altså man kan se. Jamen ved du hvad, det kan jeg prøve at hjælpe dig med. Noget jeg lægger mærke til, det er jo, at vi igen lukker for mange mål ind, ikke? Randers har lukket 3 ind, Midtjylland har lukket 3 ind, Nordsjælland har lukket 3 ind, vi har lukket 5 ind. Ikke voldsomt meget mere, men det er igen den der lidt næne ting, ikke? Og folk, der ikke har tabt, det er Randers, det er København, det er Silkeborg. Så det er de tre hold, der ikke har tabt nogen fodboldkampe af de 5, der har spillet indtil videre. Ja. Så der er vi i et fint selskab, og det kan jo også noget. Afgjort. Altså, det kan det. Ubesejret. Præcis. Ubesejret. Brøndby taber 7-0 i morgen, er der nogen, der påstår, at det bliver eddermame. Det bliver sjovt. Det kan blive grimt.
Det kan blive grimt. Nå, der er jo flere påstand, Møller. Påstand nummer to. FCM-spillere, der får dumme kort. FCK har du faktisk skrevet. Ja. FCK-spillere. Nå, okay. FCK-spillere, der får dumme kort, bør straffes hårdt. Må jeg lige nuancere den igen? Altså, når vi skal opleve, lad os bare tage den første, Bøjlesen lave en tackling stort set på kanten af modstanderens felt til et rødt kort. Fuldstændig ligegyldigt. Når jeg i går skal se, at Vind får lavet et dumt frispark op på den sidste tredjedel af banen, som koster ham et gult kort. Når, hvem fanden er det? Er det Stage, der rager et gult kort til sig ved at sparke bolden væk? Ja, det der, det er ligegyldigt i momentet. Fuldstændig ligegyldigt for kampens udfald i øvrigt. Men det koster jo, at man får skrabet de der karantænepoint til sig. For lige pludselig, så står vi altså og skal til Midtjylland, og så er Vind ude, og så mangler vi Stage eller Kotjolava, som jo også får ravet noget lort til sig, eller Bøjle. Jeg tror også, han får gult i altså, går, ikke? Og fik han ikke gult det, i de første to kampe, så han begynder faktisk at læne sig op. Jeg synes simpelthen, det er okay, hvis man skal save en eller anden ned, eller vi skal ind og spille hårdt og fysisk, men de der totalt ligegyldige kort, jeg kan simpelthen bare ikke, jeg bliver så rasende. Det er også et bud på en hård straf. I gamle dage, der gik der også noget med en våd søndagsspærling og i skridtet eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvordan de kunne straffe hinanden. De tyrer jo bolden i røven på hinanden eller et eller andet. Hører på altså. Pelinikovs rage in team eller sådan noget. Jeg kunne komme derud og fortælle dem lidt om, om hvordan biologien hænger sammen i det her. Du skal ud og løbe mod bøjelige gummisko. Ved du hvad? Der er jo nogen, der grinede over, nu har vi hørt, at de har holdt fest og sådan noget. Men de kunne komme herud og fjerne det der gulv fra mit festtelt. Det gider jeg sgu ikke selv gøre. Så, jeg har gjort mit til at trampe det godt fast. Det er også mere det der med, det irriterende af helvede til, ikke? Altså, og det betyder sgu noget. Altså, det gør det. På et eller andet tidspunkt, så står man der og tænker, hvorfor er Vind ikke med? Jamen, det er fordi, nu har han ravet tre dumme gule kort til sig, som var ligegyldige. Ja. Så, jeg kan jo ikke fortælle en lille anekdote, nu du siger Vind. At i går, jeg skulle til Aarhus, og jeg havde lidt travlt, og jeg fik ikke rigtig noget at spise inden. Og jeg laver optakt og så videre. Summa summarum, så er der gået rigtig mange timer, da kampen er slut, og jeg har stadig ikke fået noget at spise. Mm. Og så kan jeg se, at der er sådan en lille sidetelt ved siden af spillerbussen, hvor det personale, som står i de der pølseboder og så videre, de kan gå over og få sig en pølse efter kampen, efter alt er lukket ned og fløjtet af og så videre. Og spillerne går i bussen, og vi venter, og Per Vind og hele banden går i bussen, og endelig kan vi få lov at gå forbi og gå hen og få en pølse. Men hvem ender jeg alligevel bagved i køen der til lige at få en gratis pøllerik fra restebunken? Champion himself, Per. Per Vind? Per Senior Vind. Og jeg kunne ellers godt have budt på PC, selvom jeg synes, det ser ud som om, han har tabt sig lidt. Altså. Jamen, jeg tror, det er fordi, han arbejder så hårdt. Ja. Han var kørt. Jeg prøvede at lokke ham i mixzone, men der var han kørt. Jeg tror, han kørte selv. Nå, okay. Jeg synes, det er verdensklasse, at Permanden, han lige kommer op og går gennem bussen, ikke? Med sådan en stadionplade med en ordentlig svend. Det kan noget. Der er altså en fyr her, nu skal du høre her. Det er et genialt navn, ikke? Terkel Lacour. Altså, allerede der er der et højt op i tjenen. Der er forspring. Præcis. Han skriver her, hvem har ikke lyst til at sparke Nikolaj Poulsen ned? Og der må jeg så give ham, ja, det kunne jeg også godt have trukket et dumt gul kort for, men altså, det har så i det mindste et formål, Terkel. Det har det ikke at sparke bolden væk, når de har fået et frispark op på midten. Nå, men vi kører derud af, Pille. Vi må hellere komme videre til de påstand der. Præcis. Det er Carsten V-effekten, er der en, der påstår, ja. Nå, påstand nummer tre. Du er i positivt chok over FCK's away fans. Jeg synes, det er, altså både den her kamp og den forrige, altså jeg synes, det er et fremragende fremmøde, der kommer der også ned i Odense. Og virkelig højt tempo og lyd på under hele kampen, det er vanvittigt. Ja. Ja, det er rigtig, rigtig, rigtig fedt, og det er jo noget, som også påvirker spillerne, og Jes Torp meget, han nævner det, Jes Torp rigtig, rigtig meget. Han er rigtig, rigtig glad for det der tryk, det giver dem. Det er fedt. Der er en, der hedder Peter Pam, du kender ham godt, ikke? Han skriver, Møller fikser lige en pølse i munden i teltet. Møller fik pølse efter kampen. Så fik du da også noget af at køre alle de kilometer der. Det var da, yes, det var skønt. Nå, vi kører videre til næste påstand. Sivasspor skal simpelthen være en walkover. De skal slås. Vi starter på torsdag.
Altså, det bør det jo. Jeg kender simpelthen ikke nok til dem til at sige noget fornuftigt, men jeg tror ikke, der er nogen tvivl om, at holdene bliver jo sværere og sværere nu. Ja. Så, altså, igen, er det jo fedt, at vi starter på udebane og kan få de men der... Men de har altså problemer med at slå Dinamo Butami fra Bulgarien, som ingen nogensinde har hørt om. De har ikke engang hørt om dem i Bulgarien. Jeg kender nogen fra Bulgarien. De har ikke hørt om dem. Vi gik jo glip af den der øst-trikolor der ja, med Dynamo og Torpedo og Lokomotiv, ikke? Desværre. Ja, men det er selvfølgelig skal det. Og igen, fedt, at vi starter ude, og skulle det blive tæt, så har vi altså det der forlængede spilletid i parken. Ja. Det er jo det nye udbanemål, ikke? Ja, hvad synes du så i øvrigt om det, at det er afskaffet, Møller? Jeg synes sgu da, det var en meget god regel. Jamen, vi har talt lidt om det, men jeg har simpelthen ikke nået at sætte mig ned og tænke ordentligt over, om fordele kontra ulemper, fordi man må sige, synes jeg, at det der med at være det hold, der slutter hjemme, og kan få de der 30 minutter på hjemmebane, det må til gengæld være en fordel, som jeg ser det. Ja. Ja, det bliver spændende at følge. Altså, det må man sige. Jeg synes, det er... Jeg er heller ikke helt decided på det. Nej. Det er ikke. Nå, nu kommer den, Møller. Påstand nummer 5. Femte og sidste. Jeg skal fremover tituleres oraklet fra Delphi. Det kunne have været oraklet fra alle mulige steder, men nu tog vi den originale, også der har haft oldtidskundskab. Jeg ikke bare sige, her orakel fra Delphi, at jeg synes faktisk, at vi er rimelig skarpe til det der betting-hejs. Og jeg har jo også en privat bettingkonto, og det irriterer mig faktisk, at jeg ikke lagde en ordentlig mønt på en sejr i går, fordi jeg synes, det var sådan en gavebod. Ja. Og jeg synes faktisk, vi rammer det ret godt, det der. Ja. Jeg rammer det bare lidt bedre, inden vi lige kommer til det, for jeg har selvfølgelig et videoklip med David Møller. Oh, så skriver Daniel René her, det var et hold fra Georgien, de spillede imod. Jamen Daniel, så er det jo klart, at mine venner fra Bulgarien aldrig har hørt om det lort. Altså det er jo rigtigt. Nej, det der skete, det var jo i går, sagde jeg jo, den ville stå 2-0 ved pausen, og vi ville vinde 3-1. Det har du fundet frem simpelthen. Måske så kan man, hvis man er heldig, lige få et klip her. Er du klar? Nå, Møller, vi skal til at have et bud på kampen. Ja, altså, endte du på en 3-1'er? Jeg er på en 3-1'er, og hvis jeg skal uddybe lidt mere, så tror jeg faktisk, at vi kommer til at ødelægge det allerede i første halvleg og foran med 2-0 ved halvleg, noget i den retning, og tager fuldstændig pynten af AGF og coaster den hjem i anden halvleg. Altså, jeg stod og gabte lidt undervejs, men jeg må give dig den der afslutning der. Ja. Det er flot fætter, højben. Hvor meget spillede du så på det? Jamen, jeg spillede jo kun det, jeg spiller på Unibet her. Altså, 3,5 mål, jeg kan jo ikke... Altså, Unibet skal også have løn og sådan noget. Hvis jeg bettede hele tiden, så ville de jo ikke... Så det er ikke for nogen penge. Nej, det er stærkt. Det er stærkt. Det er stærkt. Peter skriver, at du better det samme bet hver gang. Det gør jeg sgu også næsten, men sådan er det jo. Ej, vi er jo faktisk gået fra 2,5 mål til 3,5 mål, fordi der bliver scoret så sindssygt meget i FCK's kamp, ikke? Ja. Og det gør der, og vi scorer jo stadig meget, og vi kan jo næsten ikke dvæle nok ved det der, fordi at det er jo sindssygt, at FC København skal score mellem 2 og 3 mål for at vinde kampen, ikke? Jamen det er også altså, det der var også en, der skrev tidligere længere op. Det kunne fandme være ret en gang imellem med en sikker 1-0 sejr. Ja, jamen, altså. Men det er jo målrigt. Ligesom vi havde det historisk målrigt derby og så videre. Piet Falk skriver, blærerøv Pelle, if you only knew. Hold kæft, men der skal ikke meget til, før jeg finder anledning til at køre lidt pral af, det vil sige. Nej. Jamen, jeg synes, nu vi har snakket så meget om din fest, Pelle, så synes jeg jo, at lige vi må lægge den presbald på os selv, at min bedre halvdel, hun kunne fortælle mig, at folk faktisk reagerede positivt sidst der, da vi sagde, at vi ville holde en Sundays fest. Ja. Så det kan være, at vi skal gøre alvor af galskab. Det kan være, at vi skal lade det der telt stå, og så invitere folk herop. Det tror jeg så ikke. Jeg tror, vi skal ned til Brian & Company på Corner eller et eller andet. Det må vi se at få arrangeret. Vi må finde en fredag, og så må vi fyre en voldsom festdag. Det kunne være rigtig sjovt. Det gør vi. Vores take på Daramisal, for eller imod, spørger Rasmus Tevs Henriksen. Jamen, jeg er sgu...
jeg er der, hvor jeg er mod, altså, fordi han er så vild, og jeg vil så gerne se ham folde sig endnu mere ud, og jeg vil frem for alt gerne se ham være med til at vinde mesterskabet med og for os. Og jeg tror, altså det må jo være indiskutabelt, at hans pris er steget her over de seneste uger. Og det vil sige, at han kan jo også være sværere at komme i nærheden af. Han er så også blevet nemmere at få øje på, må man sige. Ja. Jeg tænker jo, at både for ham og for os, altså hvis han bliver her, hvis han også vinder et mesterskab, kommer ud i en rigtig europæisk turnering, og markerer sig der, måske også for debut på A-landsholdet, så vil hans mulighed for at vælge klub også blive bedre, og der vil også følge nogle penge med, både til ham og til os, der er lidt sjovere, så hvis vi kunne holde på med halvanden år mere, så han lige kommer ud og spille noget rigtigt i Europa, så tror jeg, det vil være fedt. Altså. Er Mo med, når de tager ned og spiller den der lorteslutrunde i Katar om halvandet år? Det ved jeg sgu ikke. Det ved jeg sgu ikke. På det danske landshold? Ja, det er svært at sige. Lige nu er der jo rigtig mange offensive kræfter, der står fremme. Lad os sige, hvis han fortsætter den kurve, han har taget på det seneste, altså, han er i hvert fald med i troen. Så er han. Vil jeg sige. Men altså, der er nogle offensive kræfter, der står foran, især på kanterne. Men ja, der kan ske meget. Det kan ske meget. Yes. Det er dig, der er showmaster i dag, Pelle Elikofus. Jamen, du må fortælle, hvad vi skal til. Nej, jeg har ikke planlagt så meget andet. Vi tror faktisk, at vi kommer til at se frem imod, jeg skulle til at sige Kotschelava, men det er Sivasspor-kampen, kommer vi til at se frem imod. Der bliver noget optakt, det er ikke sikkert, det bliver med mig. Nu er David Møller gået. Skulle vi lave en lille frækkert? Ja. Hvad er det for en lille frækkert? Vi har jo ligesom taget hul på den, Pelle. Jamen, jeg var jo følge på, op. Var jeg ikke på, var jeg på 95 eller 90% sidst? Jeg tror, du var på 90. Jamen, der er jeg stadigvæk. Der er du stadigvæk. Yes, og nu står jeg skygger for mig selv her, eller kameraet skygger for et eller andet her. Okay. Jamen, og jeg er stadig selvfølgelig på de der 95, men jeg vil sige, det er ikke blevet ødelagt over de seneste kampe. Så der er vi stadig. Ja. Det er genialt. Vi er stadig jubeloptimister. Der er flere, der skriver. Carsten Bostrøm skriver, jeg kan godt den dag holde fest. Jamen, det må vi så se at få gjort. Hvornår skal Pelle skal vi i marken på Waze? Jamen, jeg vil meget gerne med på noget Waze. Jeg har bare lige været lidt hængt op af nogle forskellige ting, men ja. Ja, du skal snart med på en Waze. Ja. Pelle, vi kan jo lige få til transfer-sagaen. Og sige, at der kører lige nu et legendarisk billede ind, og legendarisk, fordi det er jo smukt, når folk sidder og finder de der ting, men der skulle angiveligt være landet et fly i København, som fløj fra Braga i Portugal tidligere i dag. Spændende. Og det er jo simpelthen så sjovt. Det er jo, og jeg ved ikke, hvor sjovt det er, hvis det er noget, der er nogen, der har fundet på, men hvis det passer, at der er et fly fra Braga, der er landet i Portugal, som er, eller i København, som er et privat fly, så kan det næsten kun betyde en ting. Og så var der nogen, der skrev derinde på Twitter, at Luther Singh, han var altså i Sydafrika nu, men der var så nogle andre, der mente, at han måske lige skulle forbi Portugal og hente nogle ting, en tandbørste måske, og en toilettaske. Han kører herop, mens han laver live-videoer. Ja, det kan være. Det kan være. Nå, hvad hedder det, Møller? Nu skal vi jo ikke snakke politik, fordi vi skal ikke blande de ting, og vi skal særligt ikke blande vores personlige holdninger ind i det her det program. Det kan blive meget sprængfarligt. Det kan blive meget sprængfarligt, men hvor må jeg dog sige, at jeg lige i de her dage har mange tanker med en befolkning i Afghanistan og i områderne omkring, fordi det er ikke rart, det der kommer til at udspille sig her. Nej, det er helt vanvittigt. Det, især dem, der har troet på noget frihed og sådan noget, de er sikkert registreret i nogle sorte bøger, eller så er der nok nogen, der skal sladre, så de bliver slæbt ud på gader og stræder og gennembanket. Eller det er noget lort, det der sker der. Ja, det er det. Nå, men det var noget helt andet. Det var bare, fordi du stod og snakkede om fly, så tænkte jeg på de der fly, der prøver at lette dernede fra. Det er helt vanvittigt. Ja. Det sætter jo, det er en lille smule perspektiv. Det gør det, ja. Det gør det. Nå, men tilbage til et kampprogram, der lige kommer på her. Bum, bum, bum. Her. Altså, AGF ude, den er overstået. Sivasspor ude. Ja, 3 point der. Eller en sejr, ikke? Sønderjyske i parken. Ja, Sivasspor i parken. Vejle ude, og så Randers ude er jo det, jeg kigger på, når jeg ser på det her. Som den næste kamp, hvor man kan sige,
topbrag i Superligaen. Jo, men det kan du, det kan du nemt blive. Altså, men det er da den næste kamp, jeg ser, der er svær for os. Mm. Sådan som vi spiller lige nu. Altså, det er det. Ja, men det må den jo bare ikke blive. Ja. Så det er jo en fornøjelse på en anden måde. Ja. Det bliver pisse spændende det næste stykke tid, og se om de kan fortsætte takterne. Ja. Det gør nu, der, nu spørger Piet ind til Bengtsson og sådan noget. Altså, det er jo svært at sige. Det er jo sådan en, hvor man også, hvis der bliver hentet midterforsvar mere, så er vi jo godt dækket ind, fordi Bøjle også kan blive sparket ud på venstre kanten. Og jeg tænker da også, at han har større ambitioner. På den anden side, så er der jo også noget med det der klubmand. Altså, hvad skulle han tage til? Nu siger vi bare Vejle, for der var en udlejet til. Skal han tage til et eller andet lort i Sverige? Nej, det kan jo ikke gøre. Altså, så er det sgu da fedt at slutte i FCK. Og ja, han er jo en af de spillere, der har spillet allerflest kampe i FC København, og også ligger ret højt på assistlisten. Altså. Han har det rigtig godt i København. Han er glad, og som han skrev til mig lige på bagkanten af sit lejemål, jeg vil tilbage i København og kæmpe for min plads. Ja. Og det synes jeg er kæmpe sympatisk, og derfor så prøver jeg jo også at lægge mærke til, hvad andre sikkert også gør. De der spillere, som jeg vil ikke kalde ham marginalspiller overhovedet, men altså de der spillere, som har været faste og nu ikke er det mere osv., hvordan interagerer de med resten af holdet osv.? Og han fejrede jo og jublede jo fuldstændig lige så meget som alle de andre i går. Og hvad står du og småfniser? Ej, jeg må lige høre, hvordan definerer du sådan en marginalspiller, når man spiller 3 minutter, 7 minutter, 0 minutter, 1 minut? Nej, men det er jo fordi, altså, det kommer til at lyde... negativt. Jeg synes, det lyder negativt, ja. Fordi det er ikke sådan ment, men så en skal vi kalde det en 12-18 mands spiller, ikke? Okay, altså en bænkspiller. Præcis, men han er en skøn fyr, og gud, hvor har han leveret nogle fede kampe i sin tid for den her klub, og gjort meget, det må man... Og jo, hvad er det, han er? Nummer meget, meget højt på assistlisten i FC København, nummer 4 eller sådan noget, all time high. Så yes. Det er yes. Nå, men on that happy note... Ja, så skal vi til at sige Forza FC, og I skal sige det med os derude. Yes. Yes, det kører vi bare derud af. Men Møller, skal vi lige se den der video med de billeder fra kampen i går først, før vi lukker ned? Ja, det kan vi godt. Ja, det kan vi godt lige tåle, ikke? Og det er jo altså Sundays egen udsendte, der har taget. Det er ikke noget, vi bare går og stjæler hister her, de billeder der. Vi tager jo simpelthen selv til kampene. Det gør og sidder klar. På den note kan man også sige, at vi oplever nogle gange, at der er nogen, der bruger vores billeder. Det må man gerne, så længe det ikke er kommercielt, hvis man husker at skrive, at det er os, der har taget billedet, og linke til vores Facebook eller vores webpage. Så, men mindre man er i startelveren hos FC København, så har vi langt snor. jeg har set, at Sikker, han bruger mit billede i dag, og det er helt fint. Ja. Hvad med nogle gode billeder fra Pelles fest? Det tåler sgu ikke dagens lys på Ginski, det må jeg skulle sige. Det kan I se til festen, så kan I få lov at komme over og se dem, men de skal ikke ud i offentligheden, så kan jeg ikke vise mig nogen steder jo. Tager du kjole på til Sundays-festen? Det kunne da være, der kunne komme en pige, som ville bytte kjole med mig. Det er jo præcis det, det plejer at foregå. Altså, hvorfor skulle alle pigerne bytte tøj med mig? Jamen, jeg ved det ikke, Pelle Elko, for de ville jo åbenbart se dig, inklusive min egen udkårende. Ja, ja. Det, nå, sådan er det nok bare. Om det. Nok om det. Nå, knyt næven. Knyt sylten. Knyt sylten. Forza FC. Forza FC.